vi er jo det eneste der på hotellet sammen med U19-holdet, så det gør jo selvfølgelig, at hotellet er ikke så voldsomt stort, så vi er jo tæt sammen hele tiden. Og det gør selvfølgelig, at man som trup alt andet lige rykker lidt tættere sammen, men det er jo ikke det er noget af det. Det er ikke nogen af de steder, vi har problemer. Altså, vi har en rigtig, rigtig homogen trup, og det er så bare bekræftet. Den her tur har bare bekræftet det, som egentlig kommer endnu mere styrket ind til foråret på den led. Så på den måde er det jo en fantastisk tur for os. Og vi er så tæt sammen med spillerne i så mange dage, og spillerne lærer hinanden utrolig godt at kende. Og de nye spillere bliver sluset helt fantastisk godt ind på holdet. Så på den led er det er jo ikke noget, der kommer overraskende for mig. Det har jeg godt vidst. Men det er også gammel rart at blive bekræftet noget.